ham jeg har fundet for. Ja. Da vi ankom til søen, fik vi baitet vores spots op. Det var sammen med foilies, majs og tigers. Derefter gik vi i gang med at rigge op. Og derefter lægge vores rigs ud på spotsene. Vi fiskede sær op af søens mange åkende bælter. Sindssygt. Du, den trækker. Lige den sidste, jeg kastede ud der. Sindssygt. Se, så er der ikke rigtigt i mål. Men man ved aldrig, at man kommer over på noget. Lige en høj ryg på den der. Smør en hæ, så du ikke lige kæmper bedre. Så vidt på den. Ja. Og prøv at springe her også. Det er sådan en fisk. Ja. Nice, bro. Goddamn. Sådan. Så kom den fandme i nettet her. Flot chunk. Rigtig fin chunk. En chunk, man. Fuck, en football, bro. Er du på sin maven? Ej, det er voldsomt, det der. Prøv at se.
sindssygt. What the fuck, bro? Lidt gang. Vi prøver at holde op til billedet. Super fin her. 9 kilo spejler. Sikke en chunk. Chunk alarm. Take my body, take my mind. Take any part of me.